Patrick Karlgren. Stort tillykke med at være blevet månedens spiller. Hvordan føles det? Tak så meget. Det kjennes super. Det er altid dejligt at få en opskattning, at man har gjort noget bra, så det er fint. Okay, du har jo haft 12 clean sheets i sæsonen. Altså, hvordan ser du egentlig selv din egen præstation i den sæson her? Nej, jeg synes, jeg har haft en fin præstation hele sæsonen. Det er kanskje noget mål der og der, men det er sådan, man har som målmand. Men over hele sæsonen sætter jeg rigtig nøjd. Og så møder vi jo så Sønderjyske på søndag i det her Europa Playoff-spil. Og vi har faktisk ikke vundet dernede. Vi har tabt de seneste 3 kampe. Vi har heller ikke scoret i 4 kampe dernede i Haderslev. Altså, hvordan tror du, det kommer til at gå på søndag? Det er dags at ændre på det. Vi får fikse lidt mål dernede, og så får vi gå ud og spille vårt eget spil og bare fokusere på at få et fint resultat. Og så komme hjem og spille på hjemmebane. Det her med at score på udebane, altså de her udebanemål, hvor meget spekulerer I det? Nej, jeg spekulerer ikke så meget det, utan jeg tænker mere på, at vi skal have en god præstation, og der kommer nok målen, tror jeg, så det er mere det, jeg tænker på. Får vi så clean sheet nummer 13 også på søndag fra din side? Ja, vi får se. Jeg håber også på det.